og velkommen til Smag og Tag med Harry Potter Jelly Beans. Vi har lige spist en smag med bussemand, og det var ikke særlig spændende. Det var klart. Ja, rimelig klart. Det der er spars. Meget faktisk. Ja. Jo. Det er så spars. Vi har forskellige Jelly Beans fra Harry Potter's Pretty Butts. Every flavor Beans. Ja, og vi skal i gang med smag nummer 2. Skal vi bare tage klam på klam? Ja. Der tager vi sausage. Er der ikke to der? Jo. Sausage smag, pølsesmag. Det er spændende. Og klar. 3, 2, 1. Den er der rød inde i. Jeg tror lige vi skal have en sød en. Der er en med grønt æble. Det må være den der. Den tager vi lige for at gøre det lidt bedre. Det er med græs. Det bliver spændende. Værsgo. Meget bedre. Det var ulækkert. Så skal vi prøve vomit. Opkast. Øj. Klar? Er du klar? Ja. Jeg er glad for, at vi har kakao. Ej, nu var gerne pølsen. Ej. Ej, nu var gerne. Okay, jeg tror det her det er watermelon. Den her. Ja, så tager vi sådan en. Den her hedder sæbe. Jeg glæder mig. Det hedder rent. Ja. Kjolskutter. Okay. Det ligner også bare sådan en små sæbe ting. Okay, endnu af. Den var ikke så slem. Nej, den her var lidt fine. Ja. Det er faktisk lidt nasty. Og nu kan jeg godt smage sæben. Man kan vaske med. Ja. Okay. Det er bare ørevoks. Ja. Det er den her. Okay. Jeg tror den er værre. Jeg synes også, den smager lidt. Ja. Den her, den skulle smage rødne æg. Det ligner også lidt rødne æg. Det var klart. Jeg kan godt lide at købe noget slik, som vi ikke rigtig kan spise. Ej, faktisk. Du kan godt smage på det. De har virkelig gjort det godt. Ej, jeg troede faktisk bare, at de tog pis på det. Her det hedder Earthworm. Er det det samme? Ja. Det vil se her. Orm. Exciting. Hvordan ved man, hvordan orme smager? Jeg synes faktisk, det er en, vi har haft før. Det er klart. Lækkert. Græs. Græs. Det lyder okay. Prøv noget græs. Ikke hash. Det smager parfume. Jeg synes faktisk, den smager godt.
Har du smagt græs? Jeg har smagt græs. Du har smagt græs. Eller jeg har smagt græs på et eller andet tidspunkt. Måske det er i børnehave, men det kan jeg ikke huske. Okay, vi skal lige have noget sødt. Tutti frutti. Det lyder godt. Smagt chokolade. Den her er dirt. Hvad er smagen nu? Nej, det lyder ulækkert i forhold til, jeg troede ikke, de der var så gale, og det har de bare været. Det er sådan helt mørk indeni. Det ser beskidt ud. Ej, det smager af jord. Ej, det smager af jord. Det er bare mærkeligt. Der er det en sød i. Og jeg har ellers. Den her hedder black pepper. Der er 2. Jeg er ikke prepared. Jeg har sådan nogle små sorte peberkorn-agtigt. Nej, jeg er ikke klar. Det overrasker mig faktisk, hvor mange af dem, der smager af det, der står. Eller noget i den stil. Hvor mange, der smager klamt. Jeg tror bare, det var sjovt. Jeg troede bare, jeg havde tænkt, at det skulle være sådan, men jeg havde ikke regnet med, at det var så klamt. Man skulle mega meget tage pis på hinanden, og så blande sådan en pose op med nogle almindelige. Ligner andre. Ja. Så de var lige pludselig blive helt anden en, der smagte bræk. Det har du godt ligne med kris. Ja. Klar. Ja. Den smager af peber. Okay, jeg spiser den her. Kan jeg godt. Bare sådan peber. Når man bliver 30, i stedet for at give kasse med peber, så er det bare sådan noget. Spis den her! Så mangler vi. Skal vi prøve det her? Jeg er lidt skuffet over, at der ikke er nogen banan. Så det står der det var stærkt. Det er faktisk overraskende stærkt. Godt. Banan. Nej, lemon. Ja, jeg tror det er lemon. Den var ikke helt vildt god. Men det var da bedre end peber. Jeg hader slik med citronensmag. Hvad er den blå? Blueberry. Hvad kan vi tænke her? Blueberry. Blueberry. Spørgsmålet er, om det er cherry eller cinnamon. Jeg tror, det er cinnamon. De er næsten ens på gassen. Og det er ikke lige til at se forskel. Jeg tror det. Vi prøver en hver. Jeg tror, det bliver sjovt, hvis det er 2 forskellige. Det her, det er cherry fra Hello Kitty Park. Prøv? Ja. Ej, det var kød. Ja, det var det, jeg havde. Eller kanel. Jeg det kunne lide kanel. Rigtig tak. Jeg tror, det her faktisk. Det er bare candy floss. Der var en candy floss. Der kan vi tage en mere. Bare for Hello Kitty. Så. Nu er vi kommet til det. Der er nogen, der ikke var andet end banan. Der er heller ikke nogen marshmallow. Nej, det er rigtigt. Men alle de klamme, der var der selvfølgelig en. Og cherry var der heller ikke. Det er selvfølgelig ulækkert. Ja. Så vi kan konstatere, at Harry Potters Bertie Butts every flavor beans. Det er ikke lige os. Ja. Det var nok klamt. Så ikke mere af det. Ja, tak. Det var alt fra smag og tag. Smag og klag. Ja, smag og tag. Det var alt fra det her afsnit af Morgenhår. Det kan godt være, det er 3 år siden, vi lavede et afsnit sidst. Men vi vil lige prøve det. Hej hej. Hej hej hej.